and put us out in the gourmet. Meget er det ikke. Ja, det er mere for blandet kortspillet ud med de rigtige kort. Hvem får han med? Hvem vil noget? Ja, Hincapie siger, kom nu. Det kan ikke være mig, der skal lave det her alene. Det er det også ret i. Det er nu meget et skakspil på det her tidspunkt. Og det er tit, de venter på den rigtige kombination, at den skal gå, at den skal klikke. Hvem kan samarbejde? Hvem vil noget? Hvem tør noget? Ikke mindst det. Og styrt. Der røg mulighederne. Det er Carsten Krohn, der var nede igen. Det er næsten synd for ham. Og Bettini er evig arbejdende her. Slå ud med armene. Kom nu op, ja, og tag føring. Meget sjældent, vi har set en så stor gruppe blive samlet frem til muren. Det er eksplosivt. Ja, de står næsten på hovedet nu. Prøv at se, hvor det går opad her. For at sige, det er nulstillet. De er alle sammen en chance. Alle dem bliver nævnt. Nu samler det sig tydeligt. Altså hele feltet kommer op. Det er alle dem, der er tilbageværende. Men formodet også Bartoli. Det er altså Rabobank, der sidder og trækker herop. Og det er Erik Dækker. Bruylandts. Hincapie. Dækker. Bettini. Og der er det så spørgsmålet, hvor længe der går, inden vi får en CSC-rytter at se. Spørgsmålet er, om der er noget i Michele Bartoli. Jeg så et tydeligt tegn på, at Van Petegem ikke har det i dag. Så står han eksplosiv her. Altså, det er ikke dagen for ham i dag. Så han bruger arbejde sig frem. Han kan blive holder sin position. Van Petegem der, altså lidt distanceret, slet ikke så frisk som sidste år. Det er Bettini, der trækker, der sætter et voldsomt, gruppen her med Bettini, der sætter et voldsomt tempo, der er Van Petegem. Hvis vi så kan blive lidt på billedet her, så får vi måske en indikation af, om der er noget i CSC i dag. Det er altså muren, som så tit har lavet en afgørelse i den her løb. Kom over det, styrter sig ned på nedkørslen, og så prøver at bevare forspringet. Men der er også en mulighed for at komme tilbage, hvis der er en tilstrækkelig effektiv mindre gruppe i forfølgelsen, der kan enes om et samarbejde. Mangler altså en stigning. Bosberg. Den kommer om få kilometer. Det er jo ret utroligt, at Hoste stadigvæk sidder der. Og han ryster på hovedet. Han har været med i udbrud hele dagen. Og han holder stadigvæk. Bruylandts og Wesemann. Det er altså Wesemann, der sidder heroppe. Det er Walter Godefroths kort, og det er Godefroths af. Var, jamen, da de bad alle de store navne, dem som har skabt historie her i Flanderen rum over at pege på en favorit. Ja, 9 ud af 10 pegede på Peter Van Petegem. Godefroth sagde Wesemann. Det kan man så sige. Det er også en af hans egne, men han er en klog rejde. Altså, det kan man altid sige her i bagspejlet, men Godefroth er jo en af eksperterne i dette her løb selv. Og han har altså ikke skjult sine kort, vil jeg sige. Kom med den melding. Det
amerikansk mand. Det er jo næsten Hoste der, uanset. Det er jo helt utroligt, altså. Fattig, han har holdbarhed. Så kommer de ind og rammer Bosberg her. Altså den sidste af de i alt 18 stigninger, rytterne har været over. Her kommer de op her med 13 km til mål. Fletcher bliver sat lidt her. Ja. Kan ikke følge med. Så de er tæt på der bagfra. Med Dækker for os selvfølgelig. Ja. Dækker, den mand, der virkelig er kørende nu. Bruylandts, Hoste og Wesemann, de tre i front i øjeblikket. Det siger jo noget om den flamske dominans i det her løb, altså den tradition, der er for det. De store favoritter er væk. Ja, men der kommer nogle af dem hernede, hvor med muligheden, måske en spinkel mulighed endnu. Bettini sikrer et sidste, ja, nærmest desperat angreb ind. Forsøger at komme op og få kontakt med gruppen med Dækker. Så Hincapie og Boca er der også i den gruppe. Fletcher er færdig, måske. Eller hvem var det? Frank Høj, vi har med. Frank Høj sidder med længe fra, langt fremme her. Faktisk i de billeder, vi får, vil have deres bedste CSC-mand i øjeblikket. Ja, det lover godt for Paris-Roubaix. Det er den melding, man kan komme med det samme. Det løb, der ligger virkelig godt for ham. Er altså virkelig sejt, Frank Høj, som altså er i form. Det kan man straks konstatere. Frank Høj har kørt et fantastisk løb, som I selv har sagt, og har været med hele dagen. Bruylandts har også været på mellemhold flere gange. Frank Høste skal komme med et angreb, og der er kun én chance. Der er en lille bitte bakke her, når der mangler 2-3 km til mål. Den kommer lige om lidt, og ellers skal han gøre det inden for den sidste kilometer. Og det er et angreb. Bruylandts skal gøre det samme, ellers er han slået. Så det er Wesemann, der skal lukke hullerne hele tiden nu, og der skal man altså... Ja, man skal tage chancen enten første, eller så nummer to, eller tredje gang. De skal prøve. Jeg tror desværre, at han er dem fuldstændig overlegen, Wesemann, og han er forholdsvis hurtig rytter samtidig, så jeg tror desværre ikke, at der er noget at gøre. Men vi vil se et angreb for Frank Høste lige om meget få sekunder. Man venter ham mere i Paris-Roubaix. Så kommer angrebet. Bruylandts. Det er Bruylandts, som Rolf Sørensen forudsagde. Så skal han skyde den afsted nu. Wesemann, svarer han igen. Høste følger efter. Wesemann på hjul. Bruylandts har fået slået et lille hul. Vi er inde på den sidste kilometer. Og det bliver en ren afgørelse mellem de tre her. Dækkergruppen er fuldstændig sat i totalt ud af spillet. Ja, det der første udspil derfra fra Wesemann. Altså den første måde, han tager situationen, det er jo noget koldblodigt, det må man sige. At han regner med, at Høste kører hullet op, og det gjorde han så også. Men det er jo ikke forventeligt. Så den vandt han, den der første omgang. Wesemann med sin koldblodighed, det må man sige, det var forventeligt, at han selv kørte hullet op, uden at forvente noget fra Hostes side. Nu er de inde på opløbsstrækningen her. Wesemann tager stadig bestik af situationen. Bruylandts ligger forrest. Hoste i anden position. Han holder igen, Wesemann. Hvem åbner? Det gør Bruylandts. Hoste forsøger, Wesemann vil efter. Og jeg er ret overbevist om, at vi får det ventede udfald. Prøv at se Wesemann. Han er helt, helt, helt suveræn. 33-årige Wesemann her. Vinder af Flanderen rundt 2004. Karrierens største sejr. Havde en anden plads i Paris-Roubaix, som de altså kører næste weekend. Nu har han virkelig sat sig op blandt favoritterne til det løb. Her kommer Dækkergruppen ind efter. En total overlegen af Wesemann. Ja, det var det. Det var det. Det var meget koldt blodet af ham, det han lavede der i slutspillet, da han lod Bruylandts køre og satsede på, at den udmattede Hoste kører ham op. Hvad han så gjorde, det var komfortabelt. Overbevisende. Tysk vinder af Flanderen rundt 2004, Steffen Wesemann.